Ja, men god eftermiddag. Det her den 12. juni 2024. Lidt over to her om eftermiddagen på en, en onsdag, som kommer til at blive spændende. Allerede klokken 7 i aften, så vil der være et meget, meget, en meget vigtig pressekonference, som finder sted på National Press Club i USA. Men som man også her i Danmark kan være med på, fordi den bliver streamet online, hvor Helga Zetler Roos bliver flankeret af den berømte våbeninspektør Scott Ritter, manden som på vej til det økonomiske forum i Sankt Petersborg, da han stod i lufthavnen, fik inddraget sit pas ud af det blå, noget som der faktisk ikke rigtig er nogen, der kan erindre nogen gange er sket før, fordi man mente, det ville være for pinligt, hvis han fik lov til at sige, hvad han har lyst til at sige og gerne vil sige om USA netop nu i Rusland. Så hvis man bare tog hans pas, så han ikke kunne tage afsted, så tænkte man, så kan det være, at det løser problemet. Sådan en panik i det amerikanske udenrigsministerium. På den her pressekonference vil der også være Ray McGovern, en garvet kæmper tidligere fra CIA og briefet et utal af præsidenter om, hvad der foregår i verden, men som også er en mand, der har kastet sig helhjertet ind i kampen for at sikre fred for de kommende generationer og brugt al sin troværdighed på det. Og oberst Richard Black, også dem, der har fulgt med på Schiller Instituttets side, ved en garvet kæmpe, som har gjort meget for også at forsøge at stoppe USA's krig mod Syrien osv. Og de her folk, den her samling af fantastiske tænkere, vil tale om faren for en atomkrig. At det her med, at ja, der bliver snakket om atomkrig, men der kommer jo ikke nogen atomkrig. Ingen vil jo være så vanvittig at lave en atomkrig. Og problemet er, at jo, at hvis vi forholder os til rationelle personer som Vladimir Putin eller Xi Jinping, så er der ikke nogen far for atomkrig. Det kan de aldrig finde på at drømme om. Men problemet er, at vi har at gøre netop nu med et USA, som er dybt irrationelt. Vi har en amerikansk præsident, Biden, som de fleste er i tvivl om, hvor meget han egentlig styrer, og hvem det egentlig er, der er chef for showet, og det virker som om, at det ikke er Joe Biden, men at det er udenrigsminister Anthony Blinken, at det er Jack Sullivan, at det er forskellige andre folk, som er rabiate krigsfanatikere. Det er de folk, som 100%, der står hver dag og forsvarer Netanyahu og Israels ret til at myrdeløs på palæstinenserne og siger, jamen, vi har sagt til israelerne, de skal holde lidt igen, mens man bare leverer våben i enorme mængder til Israel for at fortsætte folkedrabet. Og det er de samme folk, som igen og igen og igen, efter at hver gang Joe Biden ligesom har været ude og sagt, jamen selvfølgelig respekterer vi de røde linjer for Rusland, vi USA skal ikke være i krig med Rusland. Og så går der lige, ikke engang en dag eller to, men der går et par timer, og så kommer Blinken eller nogle af de andre ud og siger, og så for øvrigt, så leverer vi nu de her våben, eller så gør vi nu det her. Hvor man helt åbenlyst gør det modsatte af, det er Biden lige skal sige. Og problemet er, at vi nu nærmer os ligesom punktet, hvor at, nogen vil sige regnskabets time, eller hvad man nu vil kalde det, et punctum saliens. Vi nærmer os det punkt, hvor der skal gøres visse ting for at undgå, at det går helt, helt, helt galt. Og i den her sammenhæng, så er helt, helt, helt galt en global atomkrig, der lægger menneskeheden i ruiner og som udrydder menneskeheden som en art her på jorden. Det er helt, helt, helt galt der. Og som rigtig mange, som har fulgt med i det her igennem årene, har forsøgt at fortælle, så mener de faktisk, at vi er tættere på atomkrig i dag, end vi har været nogensinde. Næsten faktisk tættere på atomkrig, end vi var med Cuba-missilkrisen. Det er sidste gang, man var så tæt på i hvert fald. Og spørgsmålet er, om vi ikke er tættere på i dag. Fordi dengang havde man en John F. Kennedy i Det Hvide Hus.
til at håndtere det her. En ung, dynamisk mand, det kunne også have været en kvinde, men det var altså en mand, som faktisk tænkte på de kommende generationer. Og det vi har i Det Hvide Hus lige nu, jamen det er horribelt. Det eneste, der synligt fylder noget i Det Hvide Hus netop nu, det er, hvordan man kan manipulere, fuppe sig igennem, på en eller anden måde få fjernet alle modkandidater, så man stadigvæk har magten på den anden side af nytår, på den anden side af det præsidentvalg, som finder sted første tirsdag i november. Og alt andet er ligegyldigt. Og alt andet er man villig til at risikere for det. Og det er det, der gør det så frygteligt farligt. Det, der så er helt specielt ved den pressekonference, som finder sted, det er, at det ikke bare vil være folk, som kan forklare, hvor farligt det er, det vi står i netop nu. Men hvor Helga Zetland Rus også kommer til at spille en helt enestående rolle, som Schiller-instituttet spiller lige nu i verden, i form af at forklare, jamen hvad er det så, vi skal gøre? Hvad er løsningen på det her? Hvordan kommer vi ud af den her, af det hjørne, som den vestlige verden har malet sig selv op i? Hvordan kommer vi ud af det her i levende liv, så at sige? Med æren i behold, det vil ikke være tilfældet for alle, men hvis man i hvert fald har livet i behold og stadigvæk fungerer, så har man jo altid lov til at erkende, at det man lavede før, det faktisk var noget tåbeligt noget. Det er okay. Det er okay at lave tåbelige ting under forudsætning af, at man i tide finder ud af, at det er tåbeligt, indrømmer det tåbeligt, og så ændrer sit beteende. Så kan man faktisk blive en helt, selvom man ser ud som en idiot i øjeblikket. Så det og den her pressekonference vil også være indledningen på, eller hvad kan man sige, et springbræt til det, der finder sted i weekenden, hvor vi har en her på bagkant af Europaparlamentsvalget, som jeg vil komme ind på, og den dramatiske vælgerlusing, som de siddende regenter, så at sige, de siddende præsidenter og kansler har fået en diskussion om, hvor går vi så videre her. Altså det her er et godt udgangspunkt. Altså okay, de folk, som stemte, gik ud og stemte til Europaparlamentsvalget. Jeg har endnu ikke mødt nogen, som sagde, at jeg går ud og stemmer på den her person, for det er noget, jeg tror, der kommer noget virkelig godt ud af det. Alle, som jeg kender om, og som jeg har hørt om, de gik ud og stemte i protest mod, typisk som i Danmark, som var der også i Frankrig, som var der også i Tyskland, mod den siddende regering. At man foragter den siddende regering. At den siddende regering har ingen forståelse for, hvad det er, der optager almindelige mennesker netop nu. Både når det gælder det liv, man lever i lige nu, de bekymringer, man har, men også nogle andre bekymringer, såsom det her folkedrab i Gaza. Såsom faren for atomkrig. Hvornår har vi hørt en Mette Frederiksen tale om det? Hvornår har hun i tale sat det folkedrab, der foregår med palæstinenserne og nødvendigheden af at stoppe det? Eller faren for atomkrig og nødvendigheden for at stoppe det? Det eneste hun kan, lige med resten af regeringen, det er at fortælle, hvad man har tænkt sig at gøre for at sende flere våben afsted. Det er det eneste, man tænker på. Og det samme. Scholz, den tyske kansler, havde faktisk, at det viser lidt af, i den her panik, som de forskellige regeringer er inde i nu. Hans kampagne var faktisk kørt op på, at han skulle fremstille sig selv som en anden fredskansler. Manden, der kan skabe fred. Men det fungerer bare ikke særlig godt, når det eneste, den tyske regering har kunne finde ud af, det er, hvordan kan vi sende flere våben til Ukraine? Og jo, man kunne lige stramme sig an til at sige, ligesom også for øvrigt Lars Løkke Rasmussen antydet, det kan have noget at gøre med, at Danmark gerne ville have en plads i FN's Sikkerhedsråd, og så skulle man jo ligesom have flertallet af verdens nationer til at stemme for, og
flertallet derude, det globale flertal, de støtter altså ikke et folkedrab på Palæstina. Men som Lars Løkke Rasmussen nu har sagt, jamen når den her internationale krigsdomstol, som man har skabt, og ICC, når den har kommet ud, og chefanklageren Karen siger, ja, vi er desværre nødt til at rejse tiltale mod Netanyahu og forsvarschefen i Israel for krigsforbrydelser. Så førte det til, at man i Tyskland og i Frankrig sagde, jamen Netanyahu skal nok ikke lige lægge vejen forbi. For kommer han her, så er det faktisk troen til at arrestere. Så det er jo trods alt noget, og selv Lars Løkke Rasmussen sagde, men det kan vi ikke ignorere. Det må vi nok tage alvorligt, det her. Det er så langt, som man har været villig til at gå. Men man har nu gjort noget. Man har ligesom sagt, nu er det slut, vi vil ikke acceptere det her mere. Ikke rigtigt. Ikke for alvor. Og det, så summen af det, er vi nu nået derhen, hvor befolkningen siger, man kan vi ikke gøre noget andet, så en flertal, så kan vi i hvert fald protestere. Altså den samme trepartiregering, som her i Danmark kunne mønstre et flertal på over 50% ved sidste folketingsvalg, de fik lige ungefær, var de barberet ned til omkring 35% af vælgerne netop. Et enormt frafald. Danske Socialdemokrati fik det værste valg i Socialdemokratiets historie. Okay? Det gjorde det tyske Socialdemokrati altså også. Og de andre partier i den tyske regering, jamen de grønne med den her Baerbock, den her frygtelige udenrigsminister. Altså der er nogen, der har kaldt hende den værste udenrigsminister, de nogensinde har haft i Tyskland, hvilket jeg synes er en passende udnævnelse. Altså, der bør nok laves en skamstøtte over hende på et eller andet tidspunkt. De grønne blev faktisk også kraftigt reduceret. For første gang så den her kurve med grøn, det er blevet knækket på grund af de ulykker, de har været med at skabe. Og det samme også med de sidste regeringspartier nede i FDP. I Frankrig, Macron, den nye solkonge, blev også i den grad afvist af den franske befolkning. Han har jo lavet sit helt eget parti, som ligesom som fordi han siger, de gamle partier duer ikke noget, fordi det eneste, der forstår noget af det her, det er Macron. Så derfor skal han selvfølgelig have sit eget parti, Renaissancepartiet. Det lyder også sådan lidt, at solkonger og renaissance, der er lidt svung over det der, ikke? Eneste problem var, at han kunne ikke få mere end under lige knap 15% af vælgerne til at stemme på sit parti. Mens Front National, som der ellers er rigtig mange, der ikke har lyst til at stemme på, skal jeg ikke så sige, fik over det dobbelte antal stemmer. Hvorfor det? Fordi de alle sammen elsker Front National? Nej, fordi de alle sammen hader Macron. Og de andre partier har været så inkompetente til at tage kampen op mod Macron. Og igen, på den måde er det ikke personligt. Det er Macron som en repræsentant for finansoligarkiets forsøg på at styre tingene. At fastlægge en politik, som er til gavn for de finansielle interesser, overklassen, de rige, mens almindelige mennesker får røv og nøgler. Ingenting. Og det er det, som det her repræsenterer. Macron, som jo er kendt som lidt af en spiller højt spil, altså han kan ikke blive genvalgt som præsident i 27, når der skal være præsidentvalg, men han vil forsøge jo at lave sit eftermæle og alt det her. Han sagde så, jamen det vil jeg ikke finde mig i. I skal ikke afvise mig på den måde. Så 20 minutter efter, at resultatet, det første som rimelige resultat kom, så gik han på fjernsynet og sagde, jeg udskriver et nyt parlamentsvalg. Så kan I jo se, om I stadigvæk, så håber jeg, så har jeg tillid til, at befolkningen vil vælge det rigtige. Og med det rigtige, mener han, så vil de støtte mig. Det kan også godt være, at befolkningen siger, jeg ved ikke, om de der Front National er særlig gode til hverken det ene eller det andet, men det kan sgu godt nok ikke være værre end det, vi har. Så måske skal vi give ham en lille lærestreg. Altså som Danmarks Radios korrespondent sagde, at
som ligesom var helt rundt på gulvet, fordi det er så vildt det her. Hun sagde, jamen det eneste billede, der kommer, som hun får i hovedet som en sammenligning, det var, når man i Storbritannien sagde, jamen vi har lyst til at lukke munden på alle de der folk, der snakker Brexit, Brexit, Brexit i det konservative parti. Nu gider vi ikke høre på det mere. Nu laver vi en folkeafstemning, så kan vi få løst det problem. Der var problemer, der blev løst. Der var store problemer, der kom til. Men det gik ikke, som man havde regnet med. Det gik ikke, som Cameron havde tænkt sig. Så, men igen, det er jo ikke løsning. Det her protest, det er, at folk siger, nu er vi trætte af det her. Nej, det vigtigste i verden er ikke at mobilisere til krig mod Rusland. Vi har langt større og langt vigtigere problemer, vi skal tage os af. Og som vores politikere, som vores folkevalgte repræsentanter skal tage sig af på vores vegne. Så det er jo et, i den forstand et skridt på vejen, at den politiske elite er i chok. Det er Mette Frederiksen, det er også lidt i chok, og Lars Løkke og så videre. Hvad skal de gøre? De føler jo selv, at de gør det så fantastisk godt. De føler selv, at de er Guds gave til det danske folk. Og hvad er det, der er gået galt? Hvordan kan danskerne ikke forstå det? Og det er igen fordi, at for Mette Frederiksen, så det at være den mest krigsliderlige pro-NATO-entusiast, det er langt, langt vigtigere, end hvordan det går på de danske hospitaler og i uddannelses. Sådan nogle totalt ligegyldige små ting for almindelige mennesker. Nej, hun er generalen, som går i spidsen for at føre krig. Og det er det, som ligesom knirker. Det samme, se på Macron. Ikke? Altså, det ene øjeblik siger, nej, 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 vi skal have fred, og vi skal snakke sammen, og vi skal snakke med russerne. Og så når det ikke går hans vej, så er det næste øjeblik, siger han, at vi sætter franske soldater til Ukraine, så vi ligesom kan sætte dem på plads. Og det der ligesom er, når man ser på det gennemgående træk, hvad enten i den danske regering, tyske regering, franske regering, eller det meste andet, vi har i den vestlige verden, den amerikanske regering i allerhøjeste grad, det er, at de laver hovsepolitik. De laver den ene panikløsning efter den anden ud fra, hvad der kan forbedre deres image. Hvad der kan få dem til at se godt ud. Og de har ingen tanke på konsekvenserne af det, de gør. Som for eksempel at starte en lille atomkrig. Og jeg kan sige, at det er lettere at starte en atomkrig, end det er at stoppe den bagefter. Og få ryddet op bagefter. Så det er meget dramatisk, og derfor også igen, vi har det her i dag fra pressekonferencen, vi har i weekenden, 2 dage, lørdag og søndag, det ligger så, begynder kl. 2 om eftermiddagen hver dag, så amerikanerne kan være med. Det er kl. 8 amerikansk tid, så det skal faktisk, ja, jamen det er hovedoverskriften, verden på afgrundens rand for en ny vestfalsk fred. Og der er 4 paneler af 3 timers varighed, så man kommer ligesom rundt om de forskellige ting, det militære strategiske aspekt, også økonomer. Hvad er det for en ny verden, vi skal have? Hvad er det for et menneskebillede også, som vi skal sætte i fokus, hvis vi skal kunne have en verden, hvor hele menneskeheden kan det godt? Så man kan se det hele inde på vores hjemmeside. Der er rigtig mange taler, det bliver rigtig, rigtig spændende. Og igen, fordelen ved, at det er en online-konference, det er, at alle på hele kloden, ligegyldigt hvilken tidszone de så ellers bor i, kan faktisk være med. Men talerne kan også være med fra alle de forskellige dele af verden. Og det sker også samtidig med, at jeg tror, at også i USA, så er den amerikanske regering ved at være alvorligt presset. Altså det her folkedrab i Gaza, det slider på Biden-administrationen. Fordi Biden-administrationens strategi for, hvordan at Biden skulle have en chance for at blive genvalgt som præsident, det var, at det demokratiske parti jo har fat i de unge vælgere.
At de gamle folk, der sidder og skal passe på deres penge og tænker på deres pension, de plejer at stemme sådan mange af dem på det republikanske parti. Derimod de unge, dynamiske, revolutionære stemmer, de går til det demokratiske parti. Eneste problem er, at den ungdom, der er i USA lige nu, for dem, så er det største punkt på dagsordenen netop nu, stop folkedrabet i Gaza. Og så er det jo lidt svært, når den amerikanske regering er dem, som faciliterer det her. Altså igen, hvis USA ikke leverer flere bomber til Israel, så vil de ikke kunne kæmpe en dag mere. Det hele er landet med amerikanske bomber, som for øvrigt er betalt af USA på forskellige måder. Så det siger sig selv, hvad man burde gøre. Og det her, tingene bliver ligesom sat lidt, for mig, synes jeg, på spidsen i form også af den dækning, man så af den her israelske specialaktion, der fandt sted i lørdags. Hvor at israelske specialstyrker gik ind i Gaza, fordi man havde sikret tit på, hvor der var nogle israelske gidsler, der var taget til fange. Dem her tilbage fra den 7. oktober. Og dem skulle man ind og befri, således Netanyahu kunne have en sejr hjemme i Israel. Således han kunne sige, det kan godt være, at jeg ikke har fået nogen fri, fordi jeg ikke gider forhandle med Hamas og så videre, jeg bare fører krig. Men to ting, jeg kan finde ud af for det første. Jeg dræber en masse palæstinenser, og det kan vi jo alle sammen godt lide. Og så kan jeg få nogle af gidslerne fri. Så alle de her overskrifter gik jo verden rundt. Israelske specialstyrker har befriet fire israelske gidsler. Billedet af en pige, der giver Netanyahu et kram. Fantastisk. Jeg bortset fra, at de her gidsler befandt sig jo i et meget tæt befald på folket område, som førte til, at man i forbindelse med aktionen dræbte 274. Af palæstinenser, langt de fleste kvinder, børn, ganske almindelige mennesker, som tilfældigvis var på gaden der, hvor man lavede aktionen. Og dertil kommer 700 alvorligt såret. Og der, tallene, som de ligger indtil nu, 64 døde børn, 153 alvorligt sårede børn. Og vi snakker ikke om nogen, der har fået en hudopskrabning. Vi snakker om folk, der får amputeret et arm, en arme eller ben eller et eller andet skadet for livet. Men det var ikke det, der var overskriften i den vestlige verden. Og det er chokerende. Altså man kan sige, hvis man nu var i en situation med sin familie, far, mor, to børn, okay? Og man får at vide, jamen ved jeg, at der er altså et lille problem. På grund af tingenes tilstand, så er det sådan, at vi har en plan for, hvordan I kan overleve. Hvordan I kan komme ud af den her lille krise, I befinder jer i. Det eneste, I skal gøre, det er, at I skal skrive under på her, at det er okay mod jer, for jer, at vi tager 274 tilfældige folk derude, som skal dø, og 700 bliver såret. I skal bare skrive under her, så laver vi den lille bytte her. Hvor mange ville være villige til at gøre det? Hvor mange ville sige, jamen det er okay, for at jeg kan blive reddet, så er der 60 andre, der skal dø. Og igen, det som jeg er sikker på, vi kommer til at få mange flere detaljer om, det er den her operation, som, og det var sådan noget med, at Netanyahu sad i sådan et situation room der og fulgte med, når det hele foregik og så videre, og wow, go, og så videre og så videre. Det kunne ikke have fundet sted uden amerikansk hjælp direkte. Altså man siger, at de blev fløjet væk i en helikopter, der holdt lige ved siden af den her amerikanske mole, man har bygget. Jeg har også hørt troværdige rygter om, at nogle af soldaterne de ankom klædt i civil. Nogle af dem ankom også i lastbiler, som så ud, som om de skulle levere nødhjælp. Sandsynligvis også havde at gøre med den her mole, for hvor skulle det ellers lige komme fra? Så det her er for det første så frygteligt og så barbarisk, man knap nok kan forestille sig. Men det er også helt klart med amerikansk involvering, direkte involvering. Jeg tror, det er grunden til, at
Lige efter det her fandt sted, så havde USA travlt med at lave en resolution til FN's Sikkerhedsråd, hvor man gik ud og krævede en omgående våbenhvile. Okay? Det lyder jo godt. Hvor mange resolutioner har USA ikke nedlagt veto mod, som sagde nøjagtigt det? Og Biden kom ud og sagde, jamen Israel har nu tilbudt en våben, er gået med til en våbenhvile osv. osv. Når man så spurgte de sig, jeg sagde, vi er ikke blevet enige om noget som helst, så det er sådan meget mærkeligt. Men man havde travlt med at sige, nu ligger vi det her død, nu stopper det her, nu er der for ligesom, tror jeg, at man ligesom skal fjerne fokuset fra de her billeder, som man har set i resten af verden, måske ikke så meget i Danmark, men i stor del af verden, de her billeder af hospitaler fyldt med sårede børn. Hvorfor det? Ja, fordi Israel er ligeglad med dem, fordi Israel siger, et død palæstinensisk barn er bedre end et levende palæstinensisk barn. Fordi dem, der ikke dør, men overlever, de kommer bare til at blive fremtidens terrorister. Det er fremtidens Hamas-folk, ikke? Det er holdningen. Så det er dramatisk. Man er under pres. På et eller andet tidspunkt, så bliver USA tvunget til at gøre noget. Men Bidens administration og folkene derovre vil jo sige, men det kan vi jo ikke, fordi hvis vi vender os fra Israel, så forsvinder APAC's penge, så har vi ikke længere støtten, så kan man ikke blive valgt. Og det er den ene side af sagen. Det er så at sige, altså, vi har et billede af en vestlig verden, der netop nu politisk ligger i ruiner. Man har en elite, som ikke har opbakning fra befolkningen, fordi det eliten gør, det er udelukkende at sige, at vi skal gøre, hvad der er godt for de her private finansielle interesser. Af helvede til med befolkningen. Og det eneste andet, man tænker på, det i allerhøjeste grad også i EU, det er, hvordan kan vi censurere? Hvordan kan vi sørge for, at folk ikke får adgang til, hvad der egentlig foregår i verden? Hvordan kan vi sørge for at styre narrativet? Hvordan kan vi sørge for, at det er den rigtige historie, der fortælles? Således, at vi kan få folk til lige så blind, som de alle sammen har marcheret med og sagt, Slava Ukraine, og vi skal støtte Ukraine, og Putin, han er værre end Hitler, og Rusland vil invadere os alle sammen. At man på alle de andre dagsordner, man ligger frem, at man med samme fanatisme kan få folk til at sige, jeg vil ikke længere spise kød, jeg vil slet ikke spise mad, jeg synes, det er meget bedre, hvis vi alle sammen indgår kollektivt på en sultekur, således at vi kan bruge penge til noget bedre. Så igen, sælge historien på en måde, hvor folk frivilligt går hen til slagtehuset, så at sige. Og mens alt det her så foregik, så har vi så, en ting er, hvad der foregår i Kina. Altså, jeg misunder virkelig kineserne. Altså hver dag, altså de, mens vores hovedhistorie ligesom er krig og ulykker og alt det her, i Kina, jamen man har lige landet på bagsiden af månen igen. Ikke nok med det, man har faktisk høstet sten og materialer fra overfladen, som nu skal hjem og analyseres, fordi det kommer til at lære rigtig meget om månen og dermed også om jordens historie, vores solsystem gennem det her. Der er hele tiden nye spændende projekter, dæmninger man bygger, folk der bliver løftet ud af fattigdom, nye samarbejdsaftaler med lande i Afrika, som skal sikre at rigtig millioner af mennesker kan få det bedre. Det er kineserne render rundt og laver. Russerne, de har lige haft det her SPIF, St. Petersburg International Economic Forum, som bliver holdt hver år i St. Petersburg. Og denne gang med 21.000 deltagere, repræsenterer folk fra 139 forskellige lande. Altså det her, det er Davos på steroider. Det er Davos i en helt anden målestok. Fordi det er ikke bare en lille eksklusiv finansiel elite, der mødes sammen med deres håndplukkede lakajer som augen og sådan nogle der, som ligesom danser med på det her. Nej, og så nogle selvfølgelig milliardærer og sådan nogle der. Det er langt bredere. Det her er hele verden, der mødes og som laver aftaler om kernekraftværker og udviklingsprojekter, samarbejde og igen i en enorm målestok. 3.500 firmaer var repræsenteret. Og man kunne også annoncere, at en af de ting, som er blevet snakket rigtig meget om, det er
lande, som siger, ja, men vi kunne faktisk godt tænke os at komme med i BRICS. Eller Shanghai Cooperation Organization, eller den Eurasiske Økonomiske Union. De her fora, hvor at Kina og Rusland frem for alt er hvad kan man sige, tyngdepunktet, men hvor du så har størstedelen af verden, der samler sig rundt om og siger, ja, det vil vi gerne. Vi vil væk fra USA's skørne, væk fra Vesten, væk fra den her destruktive vestlige politik. Vi vil hellere samarbejde med jer, hvor vi hver for sig kan få lov til at beholde vores nationale suverænitet, vi kan få lov til at beholde vores kulturelle identitet osv., og hvor vi så på den basis samarbejder som ligeværdige partner til fælles gavn og nytte. Det vil. Kina, har vi, når man en aftale med Kina, så ved man, hvad man har. Har man en aftale med Rusland, så ved man, hvad man har. Har man en aftale med USA eller med EU, så ugen efter kan det være, at USA og EU laver noget helt andet. Og så bagefter kommer de ud og siger, ja, ja, vi ved godt, vi lavede en aftale. Det var bare for en nar. Det er, hvad Vesten er i dag. Man kan ikke stole på dem, man kan ikke stole på lossen. Og derfor så er der nu netop 59 lande, udover de fem, som man har optaget under forudsætning af Saudi-Arabien, hvor med det, de siger, at det er noget den ene dag og noget den anden dag. Jeg tror, de er endnu mere på med. Men udover de 9 eller 10, som nu er med, så er der 59 andre lande, som nu gerne vil med i selskabet. Og det er rigtig mange lande, som i lighed med, altså igen, den sidste udvidelse af BRICS, hvem var det, det var? Det var Egypten, Etiopien, de forenede arabiske emirater, Iran, og så Saudi-Arabien måske. Og hvor Argentina fik tilbudt at komme med, men på grund af, at man havde et præsidentvalg, hvor man havde en motorsavsmassakremand, som blev præsident, så sagde han, selvfølgelig vil jeg ikke det. Og så vil jeg jo sige, at men Iran, det er ikke så mærkeligt. Det er jo ikke ligefrem vestens bedste ven. Etiopien, jamen, de har også lavet mange forhandlinger og forretninger med Kina. Men Egypten har jo altid været en sådan en amerikansk marionet, amerikansk medløber. Det var de første lande til at anerkende Israel og så videre og så videre, ikke? Forenede Arabiske Emirater, jamen de der oliestater, det er jo Vestens penge, ikke? Hele aftalen var jo, at I har olien, I får lov til at have olien, vi hjælper jer militært og nødvendigt, og så alle de penge, der kommer ind fra, dem investerer I så i de vestlige finansielle institutioner. Og hvor at det, der nu sker, det er, at de Forenede Arabiske Emirater og Saudi-Arabien, men også for den sags skyld, siger, nej, det gør vi ikke længere. Vores penge, de skal investeres til gavn for os. Ikke til gavn for Vesten. Og for øvrigt, I siger, lige nu er der jo meget snak om den her Abrams-akkord. Hele det her forsøg, man havde haft på at få Saudi-Arabien til at blive Israels bedste ven, mod at de så får nogle særlige sikkerhedsgarantier fra USA. Der er bare et problem. Saudi-Arabien kan ikke bruge sikkerhedsgarantier fra USA til noget som helst. Så det angreb, man havde for nylig, det her gengældelsesangreb på Israel for at have lavet de her for angrebet på det iranske konsulat i Damaskus, viste, at de vestlige systemer ikke kan forsvare mod iranske missiler. Så det vil sige, hvad sikkerhed har Saudi-Arabien? Er man sikker, fordi man er gode venner med USA? Nej. Det eneste, du kan være sikker på, er, at du får en kniv i ryggen, eller en økse, eller et eller andet. Det eneste, virkelige sikkerhed, du har, det er ved at samarbejde og have gode relationer med dine naboer. Så det er fokuset nu for Saudi-Arabien, for de Forenede Arabiske Emirater osv. Og de gode nyheder er, alle de her andre aktører ud over Israel netop nu, det de alle sammen går op i, det de alle sammen snakker om, er ikke, hvordan kan vi gå i krig. Ikke at nu skal vi forberede os på at gå i krig mod Israel. De fleste har ikke den store sympati for Israel. Men de har meget lidt sympati for ideen om at gå i krig. De ved, at krig er utroligt dyrt og ødelagt. Så derfor vil de langt hellere have fred. Og hvordan får man fred? Det gør man ved at samarbejde.
Så det, altså midt i den her situation, vi står i, hvor vi har et folkedrab i gang i Gaza, og igen muligheden for, at det her kan eskalere ud og blive til stor krig, fordi befolkningerne i Sydvestasien, i hele området, de er rasende over det, der foregår. Der er rigtig mange muslimer, og de er rasende over, at de ser de her massakre på uskyldige mennesker i Gaza. Og de siger, at vores regering må gøre noget. Folk på gaden i Egypten forstår ikke, hvorfor den egyptiske regering ikke erklærer krig mod Israel og gør noget. Folk i Istanbul forstår ikke, hvorfor Erdogan snakker alle de her flotte ord, så ikke gør noget, når det kommer til stykket. Okay? Eneste, hvor folk siger, ja, endelig noget, det var Houthierne i Yemen, som har lavet den her blokade mod skibe til Israel. Men i hele på gaden er folk rasende over det, der foregår. De siger, der skal gøres noget. Og derfor pres på regeringen for at gøre noget. Men de ønsker ikke krig. Så alle vil gerne have, at nu sætter vi os ned og får en løsning på det her. Så det, vi har fremlægget som Oase-plan, det er noget, som gør man det, vinder bred tilslutning til i hele området. Ja, selvfølgelig skal vi det. Selvfølgelig skal vi bygge vandprojekter. Selvfølgelig skal vi have energi. Selvfølgelig skal vi have infrastruktur. Selvfølgelig skal folk kunne leve i fred med hinanden. Men hvor problemet er, at mens alle jo rundt og siger to-statsløsning, har vi det problem, at i Israel. Jeg så nogle pålidelige folk sige, Alistair Cook, som er en af dem, som virkelig ved, hvad der foregår dernede, og taler om det. Tidligere britisk diplomat, der nu bor i Italien, og som ikke er specielt begejstret for det britiske imperium, man har rundt og lavet. Han sagde, at de nyeste meldinger fra Israel er, 75% af den israelske befolkning siger, at vi må under ingen omstændigheder gå med til en tostatsløsning. Det bliver over vores døde liv. Okay? 75%. Så Netanyahu er ikke alene. Det er ikke et spørgsmål om, at vi har en galning Netanyahu, som forfører nationen, og folk vil noget helt andet i virkeligheden. Nej, den israelske befolkning er så hjernevasket gennem de seneste årtier, at de støtter Netanyahu i det her. Og de er ikke efter Netanyahu, for han dræber for mange palæstinenser, men for han dræber for få, hvis noget. Og det er et problem. Det er et stort problem. Fordi også hvis man siger en tostatsløsning, hvordan skal det så se ud? Der er 700.000 bosættere på Vestbredden. De kommer ikke til at forlade frivilligt. Hvad skal der så ske? De skal fjernes med militærmagt. Og så er spørgsmålet, hvem skal gøre det? For det kommer til at skulle ske. Og i den israelske optik og den amerikanske optik er det jo, ja, vi skal have en eller anden, ligesom vi har haft de sidste mange år, en slags pseudostat for palæstinenserne. En stat, der slet ikke er en stat. En stat, som ikke engang har egen lufthavn, som ikke engang har egne havne, som ikke kan gøre noget som helst. Og som heller ikke har noget militær. Jamen, hvem skal så håndtere situationen på Vestbredden, ikke? Så det her er altså igen, hvis man ser det, som det ligger lige nu, hvis USA fortsat står 100% bag Israel, de israelske bosættere, den israelske apartheidpolitik, det israelske folkedragspolitik, så er det jo svært at gøre noget. Men spørgsmålet er også, om tiden ikke er ved at være inde, hvor at den amerikanske befolkning er så i stigende grad har en sådan afsky over for det her, samtidig med, at man har så store andre problemer, man skal tage sig af frem for at rende rundt og føre krig i verden. At på et eller andet tidspunkt, at USA siger, jamen nu er det slut, vi har allerede gjort for meget. Så det er ikke simpelt, men igen, løsningen er, at, og det er jo så det, når man har en gal øksemorder, hvis eneste tanke er, hvordan kan jeg slå flere ihjel, så er det svært at snakke fornuft med ham. Så må du ligesom sætte ham i en spændetrøje og gøre visse ting. Og det er også situationen. Så det er ikke simpelt. Men
Og det er så det, man ligesom skal huske på. Vi skal i hvert fald sørge for, at det ikke bliver værre. Vi skal i hvert fald sørge for, at det her ikke bliver til en stor krig i hele Mellemøsten. For der er endnu flere folk, der dør. Vi skal i hvert fald sørge for, at det ikke fører til en atomkrig. Og jamen, igen, lige nu så vi med Europaparlamentsvalget, at der virkelig er krig, at den, hvad skal vi sige, de vestlige leaders selvidentitet er kraftigt udfordret. Okay? Det er svært at finde ud af, hvad skal de så gøre. Vi får nogle flere chok. Altså nu skulle man have det meningen her i weekenden, at man skal have en fredskonference i Schweiz under initiativ fra Zelensky i Ukraine. Der er ikke meget fred over det, fordi Zelensky har jo allerede sagt, fået et lov igennem, som forbyder, at man laver fred. At hvis man sætter sig ned og forhandler med den nuværende russiske regering under Putins ledelse, Putin som lige er blevet genvalgt for 6 år, som præsident, det må man ikke, det landsforræderi. Men så kan man ikke lave, så kan man jo ikke lave fred. Og det er også ideen. Det er jo stadigvæk ideen fra Zelensky-projektet. Fortsæt krig, fortsæt krig, fortsæt krig. Men lige nu er det sådan, at for at kunne opretholde illusionen om, at der stadigvæk er en eller anden form for chance for, at de ukrainske styrker kan klare sig militært, så offrer man lige nu alt hver dag fra Ukrains side for at opretholde den illusion. Og hvor at man tidligere havde uhyrlige tabspal på omkring 1000 mand om dagen, så er man nu oppe på 2000 mand om dagen, som dør eller bliver såret i en grad, hvor de aldrig kan komme tilbage på slagmarken. Det er enorme tab. Og det er både tab af mandskab, men det er også tab af udstyr. Fordi at, og det var en af diskussionerne, som, altså hvis på det her top, eller den her, i St. Petersborg, at Putin blev spurgt direkte. Altså der var sådan en afsluttende diskussion, hvor at en af de her mere høje i den russiske debat, var moderator, og han sagde så, og så er blevet kendt for i både i russisk og international sammenhæng, han har været fortaler for, at Rusland skulle kaste en atombombe et eller andet sted. Bare for at Vesten kan forstå, at Rusland mener det alvorligt. Fordi hvis man ikke kaster en atombombe, så tror Vesten ikke, at man er villig til det. Det var hans argumentation. Og hvor Putin ligesom skød den ned og sagde, glem det, det er vanvittigt. Jeg vil gerne bede alle om at holde op med at ramme rundt og snakke om at bruge atombomben. Rusland har ikke noget behov for at bruge atomvåben. Vi skal nok vinde krigen i Ukraine uden brug af atomvåben. Så pak lige det der ned, okay? Det skal vi lige lægge på is. Bare tanken om, at der kommer atomkrig, er så frygteligt, at alle med det samme burde afholde sig fra det. Men hvor han også sagde, at presset var ligesom, jamen, skal vi ikke vinde den krig hurtigere, han sagde. Selvfølgelig kunne vi vinde krigen hurtigere, end vi gør netop nu. Vi kunne sætte større styrker ind. Men efter rådet fra militæret har jeg besluttet mig for at følge deres strategi, som er, at det er bedre at gøre det her langsomt og systematisk og minimere de russiske tab, frem for at forsøge at lave en hurtig fremrykning og få langt større russiske tab. For os er det vigtigste punkt. Selvfølgelig skal vi vinde krigen, men vi skal have så få menneskelige tab som muligt. Så det er det, man gør. Men når det er sagt, så denne strategi, man har, denne kødhakkermodel, kan man sige, altså hvor man stiller sig op et sted, og så får man ukrainerne til at forsvare på den anden side med alt, hvad de har, eller lave modangreb, og så kværner man simpelthen bare de ukrainske soldater op, det ukrainske udstyr. Det betyder, at det er de færreste militære eksperter, der tror, med det tempo, der er på ødelæggelserne af de ukrainske styrker netop nu, er der noget tilbage til efteråret. Altså man kommer simpelthen til at tage med et brag. Og så er vi jo tilbage ved, som de mange andre spørgsmål, jamen hvad så? Vi kan jo ikke tabe, vi kan ikke acceptere at tabe. Det er jo det, som Macron har sagt, ikke? Rusland må ikke få lov til at vinde, så må vi sende tropper afsted, som man gør. Ja, problemet er bare, at hvis man sender tropper ind, de
hvad er det danske soldater, tyske soldater eller franske soldater? Det batter ingenting. Altså igen, Ukraines problem netop nu, det er, at man har brug for 500.000, en halv million ekstra tropper, for at kunne ændre noget ved tingene. Og de findes ikke i Ukraine, og alle ukrainer, alle ukrainske mænd flygter fra Ukraine, de vil ikke være en del af det her, dem der er tilbage. Og hvis det ikke skal være ukrainer, Putin siger, at amerikanerne presser på, for at man skal sænke værnepligtsalderen i Ukraine til 18 år, så man ligesom kan tage, få nogle flere med. Problemet er, at så kan du gå ud og tage nogle 20-årige, eller 22-årige, eller 25-årige, eller 18-årige fra gaden. De er jo ikke soldater, de kan ikke kæmpe krig. Så kan du give dem en uges træning, og så kan sende dem til fronten, og så 3 dage efter, de døde. Så det er også, igen, krakelerer, kollapser. Og i lighed faktisk med det, som Putin har snakket om, også som Lavrov, den russiske udenrigsminister, har snakket om, jamen hvad skal vi gøre, hvordan skal vi Vesten til at forstå det her? Jamen, så siger man nu, jamen så må vi jo på den ene side, så kan vi jo så lave, så må vi jo må i møde vise Vesten, at det de kan, kan vi også. Altså det nye er, at Rusland netop nu har sendt en frigat sammen med en atomubåd, jeg ved ikke hvor mange andre skibe der er med, på øvelse i Karibien. De er på vej mod et besøg også i Cuba. Men de her er jo bevæbnet med de nyeste russiske missiltyre, blandt andet Sirkon-missiler. Det øvelsen går ud på, det er, at man øver sig i, hvordan man skal udrydde en fjendtlig flåde. Altså hvis der nu kommer sådan, altså USA har jo de her 10 eller 12 hangarskibe, men et hangarskib er jo ikke bare et hangarskib, der er typisk sådan 35-37 andre både og skibe af forskellige typer rundt omkring sådan en. Så det øvelsen i Karibien går ud på, det er, jamen hvordan sætter man sådan nogle flåder ud af spil. Og har man et Sirkon-missil, som er et år, som igen flyver med, jeg tror, 5-7 gange i lydens hastighed, det er kriteriet for at være overlydsmissiler, og som kan flytte sig og navigere, Vesten har intet modsvar til det. Altså, de kan, så har du en hangarskibsgruppe, så tager du et sådan et missil og sender ned på hangarskibet. Skal du det hele udryddet, så tager du et taktisk atomvåben på, og så er det det. Så er Robertstorp gået op i røg. Når Rusland gør det her, sender det til Karibien igen. Det lugter jo lidt af dem, der kan huske det, af Cuba-missilkrisen, ikke? At vi kan også godt komme ind i jeres baghave. Hvis USA insisterer på, at ligegyldigt hvad, så skal de have amerikanske NATO-tropper i Ukraine. Jamen, hvad er så modsvaret til det? Så skal Rusland jo også have russiske positioner i Latinamerika. Enten det så Cuba eller Mexico, eller hvad man nu kunne forestille sig. Så det er igen et signal om, at jamen, nu har vi snakket længe, vi har sagt nej, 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 nej. I skal vide, hvis I bliver ved med at rykke grænserne, så kommer der et svar. Så kommer der en pris at betale. Så om det så bliver i første omgang, bliver det jo ikke angreb på USA. Det her er jo et signal om, at vi ville kunne angribe USA. Men det går man ikke til at gøre. Men det kan være på nogle af de her, jeg tror det er 175 militærbaser, USA har rundt omkring i verden. Det kan være i Syrien, det kan være i Irak. De er jo over det hele. De sidder der som mål, der bare venter på at blive ramt. Og det er ikke sikkert, at I er Rusland, som vil gøre det, men så kan Rusland jo sige, at hvis I bliver ved med, hvis I insisterer på at give ukrainerne våben med det formål, at de skal ramme mål ind i Rusland, så synes vi også, det er helt fair, at vi giver de her forskellige grupper rundt omkring avancerede våben, så de kan ramme jer, de amerikanske militærbaser. Vi synes slet ikke, at nogen af jer skal give den slags våben, men noget for noget. Så vi kan jo håbe på, at der er nogen i Vesten, der begynder at lytte. Der måske sætter sig ned og kigger på, hvad var det faktisk Putin sagde. Den store fordel med Rusland, og det, jeg kan godt forstå, at man ikke kan forstå det i Vesten, fordi
Vestlige politiske ledere lyver altid om alting. De siger aldrig sandhed. Jeg tror, der simpelthen er sådan en, jeg tror, der er sådan et vedemål om, altså at i det øjeblik, at man siger sandheden til sin befolkning, så har man tabt vedemålet, og så bliver man udsat for de frygteligste sanktioner fra de andre vestlige lande eller et eller andet. Man lyver altid om alting. Det kan godt være, at den politik, man skal igennem, man vil aldrig sige sandheden om, hvorfor det er det, man gør. Man vil altid finde på en eller anden historie, som man tror er et godt spin på, hvordan man kan sælge det her. Men i Rusland er det faktisk anderledes. I Rusland, så har man fået vane, og det gjorde man for øvrigt også i Sovjetunionens tid, at sige, hvad det er, man tænker, at sige, hvad det er for en strategi, man har, at sige, hvad det er, man vil. Altså, så kunne man lyve med statistikkerne og alt det her med femårsplaner og alt det her, det er en anden ting. Men der er faktisk en tradition for, at man siger, hvad det er, man egentlig vil. Og det gør Putin også. Og det har man også gjort med hensyn til hele det her, vi ser med Ukraine, hvad er formålet. Og man sagde det også, hvad det var, man ville, inden man gjorde det. Man sagde, vi vil have en ny sikkerhedsarkitektur. Vi kan ikke leve med NATO-tropper i Ukraine. Vi kan ikke leve med, at Ukraine er en del af NATO. Fordi det er for farligt for vores sikkerhed. Og det var ikke bare noget, man sagde, inden at man i december 21, når man fremlagde de her forslag til det. Det sagde man faktisk også i 2014, og det sagde man også i 2008, dengang, da man diskuterede en udvidelse af NATO på et NATO-topmøde, hvor man sagde, at man ville invitere Ukraine og Georgien med. Så de gode nyheder er, at i samme øjeblik, man i Vesten begynder at lytte til resten af verden, begynder at lytte til, hvad er det egentlig Rusland siger, hvad er det egentlig Kina siger, hvad er det egentlig det globale flertal siger, hvad er det man vil, hvad er det verden vil, så kan det her løses. Hvis Vesten ville sige, jamen okay, vi har måske været lidt for fixeret på krig og lidt for tøvende med udviklingen, men nu vil vi gerne være med. Kina, bælger vejen til tid. Hvor er der en plads til os? Og det vil slet ikke være svært. Gå ind og spørg Mærsk, er det svært at samarbejde med Kina om at bygge havne, økonomisk udvikling, infrastruktur, logistik? Nej, de vil samarbejde med alle. Det samme med Rusland. Slet ikke svært. Hvis Europa, med Scholz så at sige, kommer og siger, jeg ved godt, jeg har været lidt hård i retorikken og så videre, men jeg havde jo et bagland, jeg skulle i Washington, der ligesom skulle være tilfreds, men vi vil faktisk gerne købe russisk gas igen. Kan vi finde ud af noget? Selvfølgelig kan man det. Så der er, igen, lad os håbe på, at det vi så med det her Europaparlamentsvalget, er en begyndende, igen, foragt for den politik, som er blevet ført. At folk vender sig fra det og siger, at vi vil have noget andet. Det er ikke god start. Det er godt at sige fra. Selvfølgelig er det ikke det samme som, at man så pludselig bliver det største geni på jorden og har løsningen på alting. Nej, et skridt. Men heldigvis så er det jo sådan, at der faktisk er nogen her i den vestlige verden, som har brugt de sidste 50 år på at finde ud af, hvis vi ikke skal ramme rundt og lave krig og ulykker, hvis vi faktisk skal gøre noget godt for verden, hvad er det så, Vesten skal gøres? Se altså igen, det er det, vi har lavet, det er det, Schiller Instituttet er skabt for. Det er alle de programmer, alle de konferencer, alt det, vi laver, det er det, det går ud på. Og det, der skal til at ske, er bare, at regeringer rundt omkring nu begynder at gøre det her. Forstår, nu skifter vi retning totalt. I stedet for at se Kina og Rusland som fjenden, som problemet, så ser vi dem som en del af løsningen. Og så kan vi relativt hurtigt faktisk, altså igen, jeg vil opfordre dem, der ikke måtte have gjort det, til at gå tilbage enten at læse, eller også se i videoer vores seminar, vi havde her, diplomatseminar, vi havde for et par uger siden. Fordi det var også i den grad med i det. Om
en oaseplan i Mellemøsten med den palæstinensiske ambassadør, med Helge Zeppler Rouge, og også med Hussein Askari, vores ekspert på Sydvestasien, som netop var tilbagekommet vendt fra Kina. Og hvor han ved siden af alle de andre ting, vil jeg sige, lyt til hans tale. Igen, man får jo indtrykket, når man sidder her i den vestlige verden, at det hele bare er frygteligt, frygteligt, frygteligt. Alt går ned ad bakke, alt er blevet dårligere. Det er det jo også i den vestlige verden. Men i verden som helhed, så er der faktisk hele tiden udvikling. Der er folk, der bliver løftet ud af fattigdom. Igen, det er jo ikke kun i Kina, det her foregår. Bælte- og vejinitiativet er det største udviklingsprojekt i menneskets historie. Det virker rigtig mange andre steder. Rigtig mange regeringer samarbejder med Kina om at lave den samme form for transformation. Tag ørken og gør det her ørken til grønne områder, for eksempel. Det kan man godt gøre. Tag som også lande som Forenede Arabiske Emirater, hvor at for efterhånden et par årtier siden, inden der Rus blev inviteret ned til det her Said-center, og der var ligesom hovedtaler om, hvad skal den arabiske verden gøre? Og inden der Rus sagde, punkt nummer et er, de skal ikke bare sælge olie og gas, de skal ikke være råvareeksportører. Og I skal heller ikke bruge olie og gassen, brænde det af til lokale projekter. Det I skal gøre, det er at bygge kernekraftværker, have nogle atomkraftværker, så I har en masse energi. Det har I brug for, fordi I mangler vand. Men der er masser af vand. Havvand. Det skal bare afsættes. Så er det ferskvand. Så jeg vil bruge det til kunstvanding, til at drikke, til alt, som hjertet behager, så at sige. Men så derfor har I brug for atomkraft. I skal ikke bare brænde olie og gas af. Og så skal I sørge for at opbygge en petrokemisk industri. Så skal I sørge for, at olie og gas ikke bare bliver eksporteret som råvarer, men I raffinerer det, I skaber noget, bruger gas til kunstgødning osv. osv. Og det pudsige er, at der var jo netop det her klimatopmøde i Dubai, og hvor jeg så nogle rapporter fra nogle danske atomkraftselskere, og de sagde, vi kunne komme ud og besøge et atomkraftværk, det er fantastisk, de har 4 stykker af dem, leverer alt den her energi, der er ikke nogen problemer, bare det var Danmark. Ja, sådan var det ikke, da Lindner og Rus holdt sin tale i sin tid. Så der er faktisk folk, der har lyttet til det, vi siger. Det samme, igen, som nogle, der kender deres historie, bider mærke i, den der bælte og vej, den der nye silkevej, som Kina har, det minder jo godt nok rigtig, rigtig meget om det, Helga Zeppler Rouge forsøgte at sælge til dem, når hun rejste rundt over i Kina og blev kendt som silkevejsdamen, fordi hun snakkede om den slags projekter. Ja, det vi skal, der skal ske nu, og som gerne skal ske meget, meget hurtigt, det er et skifte i Vesten, hvor Vesten også erkender det her. Og gør det hurtigt nok. Og jeg vil så stadigvæk sige, bare som en lille kommentar, den hovedpine, som man har lige nu over Europaparlamentet og så videre, over det amerikanske valg, over hvad der skal ske, stadigvæk, på et eller andet tidspunkt, så kommer nyheden, nu er det i gang. Nedsmeltningen af det transatlantiske finansielle system. Det vil jo så sige, børserne går nok, 100 milliarder dollar går op i røg. Hvad skal vi gøre? Bankkrise. Der er ingen tillid. Tilliden er væk i banksystemet. Vi må gøre noget. Det kommer til at ske. Og det kommer til at ske på den relativt korte bane. Og det kan jo så måske være en anledning til, at man siger, at nu er vi tvunget til at gøre noget andet. Altså indtil nu, USA er håbløst forgældet netop nu. 33.000 milliarder dollar skylder man væk, og hvert år så bliver der lagt 2-3.000 milliarder oveni. Og alligevel har man jo disse astronomiske militærbudgetter og alt det her. Jamen, det kommer ikke til at fortsætte. Der kommer ikke til at være nogen til at købe de der statsobligationer på et tidspunkt. Så man kommer tvunget til at, så at sige, tage tyren ved hånden, erkende, at det her er af helvede til. Nu skal vi gøre noget helt andet. Og det pudsige er, eller de gode nyheder er,
Men hvis man begynder at gøre det, så er det ikke sådan, den amerikanske befolkning vil sige, åh nej, hvor er det ærgerligt. Vi vil meget hellere bruge pengene på at redde banker, på at føre krig, for at lave alle de her ting, frem for at bygge infrastruktur i Amerika. Nej, sådan er det ikke. Den amerikanske befolkning ville langt hellere have, at man brugte ressourcerne på at opbygge et stærkt USA, som var en god ven og samarbejdspartner med resten af verden, frem for at være den her bølle, som hele tiden kommer ind og smadrer altid. Så tune in. I aften kan der være noget. Til weekenden får man så at sige hele træretters menu med dessert og så videre. Og for dem, der ikke er, som må have andre planer på noget af tidspunkterne, og derfor ikke lige kan være med live, så kommer man til at kunne se dem bagefter også.